Anerkendte definition af mobning er: en person bliver mobbet, når han eller hun gentagne gange over en vis tid bliver udsat for negative handlinger fra en eller flere andre personer. Mobning er noget skidt og skal stoppes. Det er et fælles ansvar, også dit. Hvis du går ind på hjemmesiden sammenmodmobning.dk, kan du se, hvordan du gør, og så kan du gøre en forskel. Mobning har mange ansigter. Det kan foregå i det skjulte eller i fuld offentlighed. Man kan tiske og viske i krogene og mobbe psykisk. Der kan også være tale om fysisk mobning, hvor offeret bliver slået eller sparket. Men der kan også mobbes ved hjælp af mail eller sms, og det rammer ofte offeret meget hårdt. Der er altid et offer og en krænker, når der mobbes. Det er synd for offeret, der bliver mobbet, men det er i virkeligheden krænkeren, altså mobberen, man skal have mest ondt af. Når nogen har brug for at mobbe, er det tit, fordi de selv har et lille selvværd. Mor elsker Asta. De har ikke haft en god og tryg barndom, og derfor har de brug for, at andre også har det dårligt. På den måde kommer de også til at være normal. Ja, det tror de i hvert fald. Kan du synge en sang for mor? Jeg tror, det er.